Jeg er enormt glad for at have vundet Tag Ansvar-prisen inden for bæredygtighed, fordi det er et skulderklap til mig omkring, at det vi laver i vores forening, det er noget, som der bliver sat pris på, og har en vigtighed og en stor betydning for miljøet og de mennesker, som er involveret. Det har været rigtig dejligt at være her i aften. Der har været sådan en let stemning, og folk er glade og smiler, og der har været mulighed for at møde nogle interessante mennesker, og også høre nogle gode foredrag. Jeg glæder mig til næste år at se, hvem der bliver nomineret inden for kategorierne. Det er nogle stærke nominerede, der har været i år, og jeg synes bare, at det giver rigtig god mening at uddele de her priser.